julen. Kære John, det er din fødselsdag, som vi fejrer nu i dag. Du bliver 60, men er lige så ung, som en ægte hippie. Du har altid været fuld af krudt, og måske røg du serut. Du er aktiv, herlig, dejlig gut. Vi holder rigtig meget af dig. Musikalsk, det har du altid været. Håret langt og syret rock. Flipper, hippie og moderskærlighed. Du elskede overalt på jorden. Og i kloster har du også gået. Eller var det klosterbanen? Vi spillede vildt og fuldstændig fantastisk, og vi var alle stolte. Der skal I så lige stoppe og kigge ud til højre, fordi der er et lille klip der, hvor der står klosterband. Og de spillede den 29. i 1. 71, det var en fredag, i Danmarks Radio P2, og i 30 minutter. Og det var Jakob Munk, Jens Peter Hammerik, John Petersen og Jakob Bro Andersen. Ja, men det var vi ikke lige orienteret om. Det er sgu da ikke mig, vel? Altså, nu skal det styre dig for lagt det der væk. Knægt. Det skal have glemt violinen. Instrumenter af mange slags du har. Klaver og sax, engang sågar. Strenge 6 på en enkelt basgitar. Men hvad kan man dog ikke høre? Kollektivet drog du også til. Gruppe X og den slags ting. Tjalte kom vist også af og til. Det øger ganske vist humøret. Altid for mange vers i hans sang. Skål! Skål! Det vil kræve sådan godt nok. Skål! Nej, jeg har. Nu tager jeg lige noget af en sport ud. Nu er der også kaffe klar her, Asser. Skal du give Asser? Freak out. Nå, så står der bodyguard og rocker. Nå, okay. Ja, okay, vi er klar igen. Ali, Bali, Ali, Bali, Bi. Oppe i træet sidder vi. Og herfra, hvor du måtte stå. Vi passer dig til alle tider. Itzi-bitzi, Nepal ventede dig. Men du drog din egen vej. København og så Stilles vej. Det var sgu også mere fornuftigt. Ali, Bali, Ali, Bali, Bi. Så til Roskilde det gik. Ellert måtte lade sit liv. Og så fik du jo hele skylden. Gården er et dejligt sted. Her kan man få ro og fred. Sommerfester, pattegris og svid. Familien nyder sammen nær. Al den pænhed er som klomoform. Kedsomheden er enorm. Men du går nok aldrig mere forbi. Stillassen er bestemt og torvet. Ej, Vi skal lige, vi tager lige en pause. Nå, Vi skal lige holde vejret. Ja. Jamen det har jeg da ikke spurgt problemer med. iTunes er din store favorit, som du bruger meget tit. Det
går fældt ud over din kredit. Nu jeg elsker dig for dette. Dit otium nu fuld og helt. Kondi bukser, Beatles hår. Basserne du har vel fortjent. Og bandet giver den hele armen. Ali bali bi. Du går varmt hvorfra jeg vil. Så vi rejser og så ønsker dig en rigtig dejlig fødselsdag. Ej. Kun 8 vers, sagde sangskriver. John længe leve. John længe leve, så giver vi ham et nifoldigt, ikke? Jo. Hurra, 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 hurra. Og det korte. Det var meget kort. Skål. Skål. Tillykke med dagen.